I bare høre. Sangen skal have en hovedperson. Ikke Lars Løkke, vel? Det skulle gerne blive et hit, det her. Og man behøver heller ikke nødvendigvis sige Flemming Krøll. I må sige lige, hvem I vil. Bare I råber højt. En kendt person, må jeg høre. Margrethe Vestager. Tak, fordi du vil have mig til at finde et rim på Margrethe Vestager. Tusind tak for det. Og hvilken stemning skal sangen være? I nævn en følelse. Mold. Hvad for noget? Mold. Mold. Den kendte følelse, mold. Det er det samme som sådan lidt trist. Jamen, det er skønt. Mold. Jeg havde det sådan lidt mold her i morges. Skide godt. Og noget, man kan drikke. Øl. Det kom meget, meget hurtigt at bestemme dernede fra. Det er rigtig godt. Øl. Sådan der. Og hvad kan vi tage? En farve. Rød. Det var I enige om. Det har I været rundt ved bordene og koordinere, inden I kom. Det er dejligt. Så skal vi også have en beskæftigelse. Et erhverv. Kok. Og hvad blev der sagt her? I skal råbe højt. Vi tager kok. Du kom først. Du kom først. Kok. Det bliver skide godt. Det bliver skide godt. Det er fuldstændig ligesom med vores regering, det her. Det er befolkningen, der hænger på den. Kan I mærke det? Nå, vi skal også have et transportmiddel. Cykel. Cykel. Sådan der. Og da det jo er revy, så skal vi også have noget, der er lidt sjovt. Så nævn en politiker. Hvad for noget? Der er ingen, der kender nogen politikere. Uffe Elbæk. Uffe Elbæk. Det var egentlig en politiker, jeg gerne ville have fat i, men altså... Fair nok. Vi tager Uffe Elbæk. Og det gør vi af den grund, at jeg faktisk lige har hørt, at Uffe Elbæk, han har samme motto som Peter Plys. Vidste I det? Hvis du ikke ved, hvor du skal hen, behøver du ikke at skynde dig. Og apropos Peter Plys, så skal vi også lige have et dyr. En ko. Var det det, der blev sagt? En ko. Det er dejligt. En ko. Og hvordan er vejret i sangen? Sol. Jeg tror, sol kom lidt før regn. Er det okay? Vi tager sol. Vi tager sol. Sådan der. Og hvor skal sangen foregå? Nævn et sted. Det kan være en by eller et land. Eller Nykøbing og Nørre Alslev. Jamen, vi bliver hernede i de nedre regioner, skulle jeg lige til at sige. Hvad vil I helst have? Nykøbing eller Nørre Alslev? Nørre Alslev. Nørre Alslev. Så skal man også finde et rim på det. Tak skal I have. Tak skal I have. Nørre Alslev. Jamen altså, så har vi faktisk nok, tror jeg. Vi har Margrethe Vestager. Vi har mold, øl, rød, kok, cykel, Uffe Elbæk, ko, sol og Nørre Alslev. Andet og sidste vers. Og pludselig råbte Margrethe op og kaldte mig en hygler og drønede ud af døren for at stjæle et par cykler. Hun drønede derudaf, men så pludselig var hun selv væk. Til gengæld midt på vejen stod sgu ham der Uffe. Ja, altså ham, som alle synes er så rar og sød og god. Ja, ham, der råber crazy og som lyder som en... Det var jer, der sagde det. Det var ikke mig. Den står fuldstændig på jeres regning, den der. Så Uffe manden og jeg, vi stak sgu af i horisonten og sendte en lille kærlig tanke til Lars Løkke Fonden. Og i den forbindelse vil jeg selvfølgelig sige tusind tak for jeres donationer. Med sådan en befolkning behøver vi ikke en statsminister. Vi skal lige runde af. Så nu er vi taget på ferie. Jeg går rundt og er lidt halsløv. Og gudskelov er der jo altid sol i Nørre Alslev. Tak for hjælpen.